Hej, vi hedder Emma og Melanie, og vi vil fortælle lidt om slavehandel. Slavehandel? Ja. At handle med mennesker? Ja, det har vi jo egentlig også gjort i Danmark. Ja, vi har handlet med slaver i Danmark i årene 1670 til 1802, og det blev faktisk først forbudt i år 1848. Danskerne fragtede slaver fra Afrika til Amerika og de karibiske øer, hvor slaverne arbejdede for danskerne, og alle varerne blev sendt tilbage til Danmark. Det her, det kalder vi for trekantshandlen. En slave betyder jo egentlig en person, som ejes af en anden for at udføre forskelligt arbejde, og som ikke har nogen personlige rettigheder. Det er vel egentlig rimelig usympatisk, men sådan var det jo engang. Vi har nu hver især fundet os et super spændende emne inden for slavehandel, som vi vil fortælle jer en lille smule om. Jeg har blandt andet valgt transportering af slaver. Og jeg har valgt emnet ophævelsen af dansk slavehandel. Hvad menes der nu lige med transportering af slavehandel, Emma? Ja, nu skal du høre. Man transporterede jo som sagt slaver fra Afrika til Amerika og de karibiske øer, for at lade dem udføre arbejde for sig. Ej, så kommer de jo på ferie og sådan noget. Nej, det gør de faktisk ikke. De blev fragtet på skibe, hvorefter de skal arbejde uden at få en rød reje for deres indsats. Ja, men får de så lov til at komme på sejltur? Ja, det gør de jo, men det er jo ikke på sådan en krydstogtskib. De ligger side om side i bunden af et skib, som du kan se her på billedet, hvilket er frygteligt. Hvorfor behandlede man dem sådan? Ja, det gjorde man jo egentlig fordi, at slaver, at man ikke så slaver som værende lige så meget værd som andre mennesker, og derfor heller ikke mente, at de skulle have samme rettigheder som alle andre. Det er jo ikke fair. Nej, det har du fuldstændig ret i. Men var det ikke også noget om, at de fik afskaffet slavehandlen på et tidspunkt, Melanie? Jo, det har du ret i. Jeg har faktisk undersøgt det, hvornår man forbød slavehandel i Danmark, og hvorfor. Hvorfor blev det forbudt? England ville forbyde det, og Danmark vidste, at det betød, at andre europæiske lande også ville forbyde det. Så Danmark kom i forkant og forbød slavehandlen. Hvorfor gjorde de det? Det gjorde de den 16. marts 1792, men ifølge forordningen af negerhandlen kunne man handle med slaver indtil 1803. Gjorde man så det? Ja, det gjorde man. På de 10 år fragtede de danske slavehandlere så mange slaver de kunne, så de i fremtiden stadig havde slaver. Men danskerne har jo ikke slaver i dag. Nej, det har vi ikke. Slaveriet blev nemlig forbudt i 1848. Melanie, hvad nu hvis folk selv vil finde mere viden? Hvor kan man så gøre det henne? Altså, de kan jo gøre ligesom vi har gjort, og finde viden via en Google Scholar og almindelig Google søgning. Derudover er der hjemmesider som danmarkshistorien.dk, som også er rigtig god til videnssøgning. De kan også selv finde viden via biblioteket eller Infomedia. Vi har så nogle spørgsmål til jer, som vi har stillet i forhold til vores emner, som er, hvordan kan man sammenligne transport af slaver og transport af flygtninge i dag? Kan der ses positivt på slavetransporteringen i forhold til verdens kultursituation i dag? Hvordan kan det være, at forordningen om negerhandel blev lavet i 1792, men først blev lov fra 1803? Og til sidst, hvordan kan man sammenligne slavehandel med kvindehandel?